Jeg vil fortælle jer lidt om, hvad de her neandertaler, de har efterladt hos os. Så vi skal starte med at gå 300.000 år tilbage og forestille os, hvordan så verden ud dengang. Da øh, var det sådan, at for 300.000 år siden, der havde vi øh, homo sapiens, vores direkte forfædre, og de levede kun i Afrika. Øh, men uden for Afrika, der levede der, noget, der hedder, nogen, der hed Homo erectus, som øh, kom ud af Afrika, To millioner år tidligere. Og øh, altså også har oprettet øh, øh, stående form, men altså anderledes øh, fra os. Og så var der en taler heroppe i, i, øh, i Europa. Og så var der de her hobiler nede i på lille ø nede i Indonesien. Kom tilbage til, hvem de var. Og så har vi fundet ud af, at for ganske nylig, at der er, var endnu flere arter. Og det er det, jeg vil, vil jeg snakke om, at der var. Noget, der hedder dinosaurbanerne de i Asien. Og så også noget, jeg indtil videre vil kalde en, en art X i, i, okay. uh, i Afrika. Så vi har indtil for få år siden haft vores viden fra uh, de skeletter, man kunne finde. Og vi kan se at her, at det et skelet af Det er også godt to minutter gammelt. Uh, uh, og uh, der har man så lavet en rekonstruktion af, hvordan, uh, hvordan de må have set ud. Uh, tilsvarende så har man også rigtig gode skeletter fra Neandertalerne, derfor ved vi, at de var i Europa. De sovanerne har vi ikke så meget fra. Det vil jeg også komme tilbage til. Og så endelig er der de her hobitter, skal vi kalde det, som hedder også, vil det videnskabelige navn er Homo floresiensis, fra den her ø Flores. Og de var karakteriseret ved kun at være en meter høje. Og boede på den her ø, hvor rotterne var så store her, ikke? så det må virkelig have været skræmmende for dem. Men de mener vi var en direkte efterkommer for erectus, så vi interesserede os for dem, for det er kun den 30-40.000 år siden måske, at de uddøde. Men hvad så med mennesket, det moderne menneske, kan vi sige, jamen da vil jeg komme ind på, at vi kom ud af Afrika en tur her for for 300.000 år siden, egentlig uden at der er sket så meget ved det Igen. Vi kom også ud til Asien for 1.500.000 år siden. Det kommer heller ikke rigtig noget ud af. Men jeg vil gå ind på, hvorfor vi kan vide, at vi har været der. Og så kom vi fra alvor ud af Afrika, altså for cirka 60.000 år siden, og spredte os ud over resten af verden. Så, men i Afrika er der selvfølgelig også sket en masse ting før det. Og der har vi så det nyeste, en masse nylige fund, der viser, at der er noget, der ligner moderne mennesker af forskellige slags allerede for 300.000 år siden i forskellige steder af Afrika, hvor man ligesom har kunnet få fat i nogle ordentlige fossiler. Og det, der så bliver interessant, det er, hvordan har de her mennesker egentlig Hvordan er de relateret til hinanden, og har de, hvordan har de givet ophav til de mennesker, som så endte at komme ud af Afrika, og de mennesker, som blev i Afrika, og hvordan de spredte sig. Øh, der er en øh, helt ny øh, øh, art her, som jeg lige vil fokusere lidt på, øh, som, ikke, som vi ikke kalder homo sapiens, men som vi kalder homo naledi. Og de er super interessante, synes jeg, for nogle, man lige har fundet. De har øh, blevet fundet her. Øh, de ligner øh, også rigtig meget, men de har en hjerne, der kun er cirka halvt så stor. Og det der, det der nyt, det er, at de uddøde også kun for 250.000 år siden. Det vil sige, at de har nok været der samtidig med det moderne menneske. Ligesom at andre og så videre var der samtidig. De har fundet i en hule hernede, som er en, en besønderlig hule, som hedder Dinaledi, og det er derfor, de har det navn her, Hulen. Det er sådan, at man kan kravle ind i den her, og så for at komme ind i hulen, der skal man igennem det her sted, så kun er cirka... 25 cm højt. Æ, og det betyder faktisk, at den her hule, det er en af de eneste huler, som stort set kun er udgravet og undersøgt af kvinder. De eneste, der kommer derind. Æ, og fordi så kommer de, ender de med at komme ind i det her kammer. Og ind i det her kammer, der flød det simpelthen med knogler øh, øh, over det hele, så der er en hel masse mennesker, de har brugt som begravelsesplads, noget, det ved vi ikke rigtigt. Men man har samlet med her, og kan se en, en øh, utrolig masse øh, knogler. Æ, nu har jeg snakket om DNA og så videre, og vi glæder os, at det lykkes, og vi kan finde ud af, hvad for noget DNA de har og så videre, så vi forstår at sætte dem ind i, i perspektiv. Det kan vi ikke endnu, men det kan I komme og høre om på om, vi, om, et, om et par år. Uh, så det moderne menneske, vi kom ud af Afrika uh, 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 her og var i Mellemøsten måske 100.000 år siden, og så spredte vi os. I kan se ud over hele verden, kom til Amerikærne her til sidst uh, for ca. 15, måske 20.000 år siden, til Europa for ca. 45.000 år siden. Og der kan man sige, da har vi jo så måttet mødes med de her forskellige mennesker. Og det er det, det skal drejes om i dag. Æh, fordi vi har været der samme tid øh, som dem. Æh, så det er det her billede, vi har af, af, af de forskellige mennesker. Kan man sige, hvorfor er de der ikke i dag? De er alle sammen væk. Og det er kun mennesket. Kun mennesket er tilbage. Så hvordan kan det være? Hvor blev de andre mennesker af? Æh, og hvad kunne de? Hvordan var de? Og ikke mindst, hvorfor, hva, æh, æh, hvorfor forsvandt de? Og det er sådan nogle spørgsmål, som har været super svært at svare på, når man bare har stået med en knogle hist og pist. Men nu har vi sådan her mulighed for at læse deres arvmasse. Vi kan kigge på, hvilken DNA de havde ud fra de her gamle knogler. Og det er det, der er sket i de sidste 10 år og som eksploderer nu her, det er, at vi kan lære utrolig meget ud fra det, og det vil jeg fortælle om. Men for lige at kunne uh, uh, fortælle mere om, så vil jeg lige uh, sige lidt om, hvad DNA er. Jamen DNA, det er vores uh, genom, vores arvemasse. Det er i vores, hver, hver eneste af vores celler, der har vi DNA. Uh, det uh, uh, er et to meter langt molekyle. Består står af sådan nogle små tegn, AT, eller det står står de her byggesten, ATC og G, Det sammen så er de al information, der skal, lave, der skal til for at lave et menneske. Og det er så organiseret i, i, i 23 uh, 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 sæt af kromosomer, uh, som man har fra, uh, uh, fra sin, uh, et sæt for sin far og et sæt for sin mor, og som har et X-kromosom, to X-kromosomer, som er en kvinde, og man har et X-kromosom, som er, man en, kvinde, man X så er man en mand. Så det er, uh, er relativt, det er jo så 3 milliarder byggesten. Det, der er så fantastisk, og som også gør det her muligt, det er, at det er blevet en faktor en halv million gange billigere at bestemme sekvensen af det her DNA siden 2005. Vi bestemte faktisk de menneskelige arvmasse allerede i 2001. Det er for det første menneske, men nu kan vi jo gøre det for den samme pris for 500.000 mennesker, kan man sige. Det er selv sjældent noget, der bliver så meget billigere, men i dag kan man faktisk sekventere og bestemme det her sekvens bare ved hjælp af sådan en lille USB-stik, som man så bare som man så tager har et sted og, og spytter på og putter det ind i sin computer og så øh, går der ikke så længe så øh, så har vi øh, så har vi arvemassen, ikke og så ser det ud og nu så i det tempo, det kørte i der cirka lidt af tre uger, så er man igennem igennem det hele ikke? så der er en forfærdelig masse information så det er den information som vi som bioinformatikere gerne vil afkode og forstå. Ja, for det første vil man sige, jamen hvor er det, der betyder noget henne? Hvor er det, der hedder generne henne? Og så videre. Det er dybest set både en molekylærbiologisk, men også en bioinformatisk opgave at finde ud af de ting. Og hvad med de forskelle? Ikke? Det her, det var bare for, noget skældt fra mig. Ej, det var men, eller, men hvad så med den næste, næste individ? For det er sådan, at vi jo ikke er alle sammen ens. Det, det udvikler sig lige så langsomt. Så hver eneste, øh, hver eneste gang, at cellen deler sig, så laver den en kopi af det her DNA. Og det kan den gøre, fordi at, øh, der er to strenge i DNA'et. Og det, øh, det er sådan, at et A sidder altid over for et T, og et C sidder altid over for et G. Og det betyder, at hvis man kender den ene streng, så kan cellen finde ud af, hvordan den, så kan den lave den anden streng, for den kan bare kigge efter den, for den ved, den skal sidde overfor. Så det kan den gøre utrolig præcist. Tænk 3 milliarder tegn. Det tager 80 år, har jeg regnet ud, og til til 3 milliarder. Så I skal ikke... Man skal starte tidligt, så skal nå det, ikke? Men, men øh, og så må man kun lave tre fejl i den tid, ikke? men så en gang, der sker de her tre øh, øh, fejl i gennemsnit for hver celledeling, jamen så, i stedet så sidder der et A her måske i stedet for et, for et C. Og det kan have en betydning for, øh, øh, for nogle egenskaber, men det kan også bruges til at datere hvornår ting er sket med, fordi det er en meget regulær proces. Så vi kan sige, at der sker et vist antal mutationer per år, og så ud fra at se, jamen, jeg ved, at chimpansen og mennesket, vores arvemasse, er cirka 1% forskellig. Faktisk er sådan, at 99 ud af 100 tegn her, så kan det samme en chimpanse, som der er i vej. Men øh, den 1% procent, der svarer til, at der er gået cirka 5 millioner år, siden der var en fælles stamfar for os og chimpansen. Så Øh, jamen så, hvis jeg kan fortælle jer, at andre talerne, som vi nu kender arvemassen fra, som kommer til, og mennesket, vi er cirka 0,1 procent forskellige, jamen så svarer det cirka 500.000 år. Og så kan man bruge det, der hedder et molekylært ur, til at datere, hvornår tingene er sket. Så, og er det er en af de ting, som vi også har kigget på, nu kan jeg bare give et eksempel her, det er netop, hvor mange mutationer, hvad er raten med, hvor, hvor med det sker i mennesket. Jamen det kan man gøre ved at kigge på hele tiden, nu er jeg bare et lille stykke her, en far, en, en mor og en far og et barn. Så har vi segmenteret en masse af dem, og så har vi kigget på, er der nogle steder, hvor barnet pludselig er forskelligt for både moren og faren? Jamen, så må det være en ny mutation, som det barn har fået, enten fra sin far eller sin mor. Og det har vi studeret i en masse øh, familier, og så fandt vi så øh, 3.000, øh, i 50 familier fandt vi 3.000 øh, enkeltbasepar-mutationer, så nogle små stykker, sådan, der var enten tabt, eller vundet øh, øh, lidt, lidt større stykker af den af. Øh, og da... Kiggede vi så på, hvad har det at gøre med, kommer det fra faren eller moren, der kan vi så finde ud af, at er mutationen sket i, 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 i faren eller i moren, og det er så en funktion af, hvor gamle er forældrene her. Og der kan vi se, der er sådan en pæn linje, som cirka starter nede i 0,0 og så går op opad her. Så en dobbelt så gammel far giver dobbelt så mange mutationer videre. En dobbelt så gammel mor giver nærmest også dobbelt så mange mutationer videre men 80% af mutationerne de kommer fra faren. Og det er fordi, at i, underdannelsen under dannelsen af sædcellerne, jamen det, det, bliver dannet under hele, hele livet, så der, er, der akkumuleres mutationer, mens at kvinden, der er ægget, ægget, er allerede lavet faktisk i tilstanden, og så ligger de bare og venter på at blive brugt. Og så akkumulerer de lidt fejl, men de får ikke de her fejl, fordi de deles på samme måde. Så de fleste mutationer, de kommer fra faren, men de kommer meget regulært, og vi kan så sige, at vores konvention her, det er, Jamen, der er cirka tre mutationer, der gives videre per år. Det vil sige, at hvis faren er 40 år, og moren er 40 år, så cirka 120 øh, øh, mutationer, øh, som, øh, som, øh, som, barnet får. Så det er den måde, hvor vi kan datere ting på. Ja. Hvad så med sekventeringen af, af neandertalleren? Ja, det startede for alvor. Det, startede, det er her, og så har vi... Det startede med, at man i nogle af de her knogler, og så øh, har vi her Svante Parvo, som nogle af jer måske har hørt om, han øh, arbejdede i mange år på, kunne det ikke lykkes at få noget DNA ud, og så kom det teknologien bedre, og så videre, og så endelig, i 2010, der fik man segmenteret hele arvemassen af over overfor Asien, faktisk lidt længere over en list her. Æh, og øh, så er det gået stærkt siden, vi var selv med til at segmentere den næste nærndertal, som er øh, øh, fra Vindea her, Æh, så, så har man så to hele nærndertal-genomer, og det synes vi var imponerende, men nu går det stærkt. Så i 2018 her, for en måned siden, der kom der, var der, så, kom der så fire hele genomer mere fra nandertaleren. Nu er det en phd studerende der havde lavet det som sit projekt. Så det bliver sådan meget æ, æ, hurtigere og lettere at gøre de her ting. Og det er jo dejligt, så nu ikke bare kender vi én nandertal, vi kender adskillige. Og kan så forstå den mængde af genetisk variation, de forskelle, der var genetisk set, også mellem de andre talerne. Ja, så vi kender altså neandertalerne, det vi, vi kender arvemasse lige så godt, som vi kender vores egen egentlig. Det vil sige, hvis vi var i stand til at fortælle præcis, og tolke præcis, hvordan vores arvemasse gør, hvordan vi er, jamen så ville vi også kunne regne alting ud omkring du dybest set, bare ud fra deres arvemasse. Men det kan vi selvfølgelig ikke endnu. Vi kan se en masse ting, som vi kan se af en hårfarve og så videre, de må have haft, fordi det kender vi trækkende for. Og efterhånden, som vi får en større viden om, hvad de her forskelle de gør, jamen så kan vi lære mere og mere om, øh, øh, hvordan øh, de har været. Også de ting, man ikke bare kan se på knoglerne. Æh, det næste, der skete øh, efter 2010, det var, at over i den her hule, øh, øh, som hedder Denisova-hulen, der var der en, det er den, der er vist her, der dukkede han op igen, ham her, øh, Svante Parvo, og øh, for der var nogen, der sagde, at det kunne godt huske, at om der havde været nogle øh, andre eller et eller andet herovre også, Ja, det var nok ikke, fordi de havde så meget materiale, men de øh, de synes, at jeg skulle kigge på det. Ikke? Så, så det gjorde de, og, og øh, det var det, faktisk den der ting, som de så havde. Ikke? Så tænkte bliver det til noget? Ikke? Også, jeg har taget med her, I kan se. Det er svært at se, ikke også? Det er den her størrelse. Det, er, det yderste, viser sig, at være det yderste led af lillefingeren, knogle på en lille pige. Og øh, det var så heldigt, at DNA er altså et velbevaret molekyle, så det var godt nok 80.000 år gammel, men alligevel så øh, kunne de bestemme hele arvmassen af det individ, der havde haft den her lillefinger. Mm. Æh, og så fandt vi altså, senere så fandt de også en tand. De har kun fået en tand, der var vist for to forskellige sider. Æh, og det er øh, alt, hvad vi egentlig har morfologisk for de her, men vi har hele dna og dermed så ved vi, at vi har at gøre med nogen, der var forskellige, og dem kalder vi så de vanerne efter den her hule. Så, øhm, ja, så en sidste ting man har gjort for nylig her, det er at man også kom til en hule her, som hedder Sima øh, de Luizas, hulen i, i Spanien, øh, en flot hule her, hvor der er en, en, en utrolig masse knogler fundet, som man har sagt var noget, og har troet var noget der hed. Man har kaldt det Homo heidelbergensis. De er super gamle, de er 400.000 år, alligevel kan man godt få DNA ud af dem og bestemme det. Og så kan man så se ud fra, hvor forskelligt det er fra andre ting. Jamen, hvor, hvor, hører de med ind i billedet? Og det viser sig, at de er øh, tættest beslægtet. De er tættest beslægtet med, med neandertalerne. Nu har jeg vise, at der var både en vi har både en andertalgenomer fra vestlige udbredelse og en østlige udbredelse. Og de her spanske snorler, de er tættere på dem, end de er på de svanerne. Og eftersom de er 400.000 år gamle, så kan vi sige, at det split, der har været her, det må have været mere end 400.000 år siden. Æh, cirka 500.000 år siden måske, og splittet til mennesket er cirka 700.000 år. Så kommer vi tilbage til det spørgsmål, ja, når andre er kommet ud af Afrika, men det er så noget, der minder om måske 700.000 år siden deres forfædre kom ud af Afrika. Og så er det først for nylig, at vi mødtes med dem igen. Så øh, og det har betydet alt det her med, at vi nu kan øh, se ind i en andretalernes arvemasse. Det har betydet, at vi øh, vores syn på de her andretaler har ændret sig ganske dramatisk. Æh, samtidig har man også fundet arkeologisk en masse interessante ting. Så nu ved vi, at, øh, at barna, de havde en faktisk en længere barndom, end også ser det ud til. Æh, og barn, vores lange barndom associerer vi med, at man har brug for at lære rigtig meget altså i modsætning til en eller anden hest, som kommer ud og kan gå med det samme og lave, hvad den skal, så, så øh, er vi egentlig hjælpeløse i mange år. De har været hjælpeløse mindst i lang tid. Faktisk nok også længere tid. De kunne lave kunst. De kunne øh, bruge ild. De klædte sig med skinn. Øh, de begravede også deres døde. Så en masse ting gør dem meget øh, øh, som os. Og det betyder jo så, at, at vi må revidere nogle af de her øh, billeder af dem. Det her det er, hvis der er nogen af jer, der husker den der hulebjørnens klan, øh, så populariserede den lidt en andre talerne, ikke? Og den blev også mødtes med menneskerne og så videre, men de var stadigvæk nogle, nogle hulmænd, kan man sige, ikke? og, og så er det så andet, så vi kommer op i 80'erne, så har vi i højere grad, kan I se, der begynder at udstyre med, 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 ikke bare med køller, men også nogle redskaber osv., så, videre, så er det lidt mere sofistikeret. sådan en rekonstruktion, som vi har på Moskva Museum i Aarhus, jamen der er de jo trækkende her meget menneskelige lige pludselig. Ikke? Og øh, hvis man giver, giver dem tøj på, ikke, så... så øh, øh, ja. ja, jeg øh, øh, snakkede med Svante Parbo på et tidspunkt. Han fortalte, at efter de havde lavet det her nanotalgenom, så fik han også en masse breve. Vi fik jo meget øh, er det på og så videre. Så fik han en masse breve fra almindelige lægfolk, som bare synes, det var spændende osv., og der i blandt de breve, der var faktisk en helt bunke breve, fra kvinder, der skrev for at betro ham, at de var sikre på, at deres mand var en Og... og der, har, der har aldrig været nogen... Han har aldrig fået nogen breve fra nogen mænd, der troede, at deres kone var en Og det, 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 det viser jo meget godt, hvordan det er, vi tænker på de her nattertaler, Og hvad det er for nogle træk, vi associerer med det at være en er Men måske skal det bare revideres lidt i smule, ikke? Så en, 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 en ting, man sådan kan gøre i det evolutionsbiologi, et sjovt eksempel, synes jeg, øh, som kan sige lidt om sådan nogle ting også, det er, øh, jeg vil give mange eksempler. det er sådan noget, der hedder et sprogene, kaldet, kaldes, som hedder FOXP2. Det er, fandt man i en engelsk familie, eller to engelske familier faktisk, hvor en stor del af de folk, der var i de her familier, de taler sort. Og de, det vil sige, de kan godt, lærer en masse kloser, de kan godt lære det engelske, de engelske kloser, og, de bare, og så kan de sige dem, ikke? de kan også sådan sige sol, bil, hus, men de er ikke sandt til at sætte ordene sammen, så det giver en eller anden mening. Det vil sige, de taler sort, de kan ikke artikulere. Og det viser sig, at det er fordi det her gen, det er ødelagt, det er helt ødelagt. Men så må man interessere sig for, hvordan ser det udvikling ud? Og det viser sig, at det er et af de mest velbevarede gener, vi har overhovedet i vores evolution, Ja, de få baseparændringer, der er sket her, helt tilbage til musen, der er sket en enkelt, enkelt ændring her i muset. Men se her, for ganske nylig er der sket to ændringer lige på vej ned til mennesket, inden for de sidste 5 millioner år. Og det ved vi nu, at det har nok haft stor betydning for netop vores evne til at artikulere, og i modsætning til chimpansen, som vi ikke kan lave, har noget sprog, som vi forstår det. Så det har sikkert styret vores evne, men man kan sige, at andre talerne havde præcis den samme variant. Så jeg får set ud fra det er ikke nogen grund til at sige at jeg tror at de ikke har kunnet snakke øh, på den samme måde. Øhm, godt det er et spørgsmål som var det allerførste, som stillede selvfølgelig da da, øh, da man fandt det her det var ja, men når vi kender nærmest hans armæse kan vi se om vi øh, fik børn med hinanden og det er øh, det gør vi i høj grad og det er det vi ved nu og det er det jeg vil bruge noget tid på at snakke om nu så øh, hvordan fandt man først ud af det jamen, man fandt først ud af det ved at man lavede sådan en model Æh, hvor man kiggede æh, hen over arvemassen. Og her er det en model, æh, som så viser heroppe af sandsynligheden for, at man ligner de andre mere end andre mennesker. Æh, og der kan I se den europæer her, som har en masse peaks her. Så de her steder på kromosomet, jamen der er, har de fået noget fra de andre Der er en fra en asiat, som har nogle andre steder. Det er ikke de samme steder. Jeg tager en ny europæer. Det er ikke de samme steder. Jeg tager en af jeg herinde. Det vil være nogle, alle sammen lidt nogle forskellige steder. Cirka 2-3 procent af tager en afrikaner, ingenting. Så det må jo være noget, som vi har fået her uden for Afrika fra, fra de her. Og de svanerne, jamen de har givet 4 procent videre til folk i Oceanien, men ikke, til, ikke så meget til os andre. Ej, det, var ikke, det var lige at give det her eksempel på, hvordan vi har lavet en metode, der leder efter de her spor af arkæiske mennesker. Og det gør vi ved, at vi, vi egentlig sammenligner. Vi tager en eller anden... Vi forestiller os, at der er kommet en anden tal, som vi også kalder arkæisk menneske, som har givet noget arvemasse til en her uden for Afrika. Det vi så gør, det er, at vi fjerner al alle de, de, alle den variation, vi kender fra Afrika. Eftersom alle sammen kommer fra Afrika, så er den meste variation, kommer fra Afrika. Når man fjerner den variation så bliver det meget lettere at adskille, at der er nogle steder, hvor der nogle steder i arvemassen, hvor der er en hel masse varianter, som man ikke ser i Afrika. Ja, de må være kommet et eller andet sted fra. Og det er sådan, at vi kan finde de her segmenter. Så kan jeg tage et af jeres kromosomer, og så kan jeg gå hen og sige, her, det her lille stykke. Der er den andre tal, her er der ikke den andre tal, her er der den andre tal, og så videre. Så det gør vi så ved at, at bruge sådan nogle sofistikerede statistiske modeller. Så de, der nogen sidder er sådan nogle skjulte markov modeller hvor man altså kan se, om man øh, i noget af ens arvmasse er moderne menneske, og sådan en anden del af ens afmasse er arkaisk mennesker. Det kan være en andre tal, det kan være det så osv. Det kan også være nogle andre nogen. Og derfor bruger vi de her modeller netop til også at også prøve at kigge på afrikanerne og se, om man er også noget tegn på, at de har noget netop for de her arter, der var i Afrika. Og det er der noget, der tyder på, men det er vi ikke helt blevet færdige med endnu. Så vi brugte det det her i forbindelse med, at vi lavede for nogle år siden et, et projekt med gymnasieelever, hvor de alle sammen fik sådan en, en kit her. Det er en kommersiel kit, det var ikke for at gøre reklame, men altså, der er. Altså, i den er der så et lille rør, som man sådan lige spytter i i fem minutter. Så sender man det ind så øh, nogle uger efter, så har man så en stor del af arvemassen. Og så kan vi så, vi brugte det så til at... åh oh, jeg trykker her. Hvor langt har jeg trykket frem? Her. da øh, brugte man det så til, øh, øh, vi så til at finde ud af noget omkring hvor gymnasieeleverne kommer fra og så videre. det er ikke det, jeg vil snakke om. Men, og det var også anonymt og så videre, det var ikke, øh, men en ting, vi godt ville give videre til gymnasieeleverne, det var, hvor meget andre tal det var. Så det her, de fik alle sammen disse diplomer med hjem, hvor der stod, hvor mange procent af andre tal, de var. Og, og her, og det, så kan man jo sige, så begynder det at blive interessant, ikke? Også, er det nu godt at være meget eller lidt? Ikke? Og I kan se fordelingen her, der er fra de fleste, det var mellem 2 og 3,5 procent. Der er selvfølgelig også nogen, stort set uden af, og det er fordi, der er sættergyndighedsleger, og der er selvfølgelig også nogen, der kommer fra Afrika eller syd for Sahara, hvor man ikke har noget andre tal. Hvad, øh, et andet eksempel, det var, at man, eller, man fik faktisk sekventeret en 40.000 år gammel romaner. Øh, og, øh, og der var der, det viste sig, at når man inducerer øh, øh, hans genom, så er der så nogle meget lange stykker, den andre tal, i. Og det er sådan, på kromosomerne de her lange stykker, som er markeret her på kromosom 5 og kromosom 9, de er så lange, de bliver brudt op i hver eneste generation, de er så lange, som man faktisk kan sige, at den ene er hans, Tip alle forældre må have været en andre tal. Og når når det har været tilfældet, så må det have været sket ret tit, kan man sige, når man tager en ud af 40.000 år, så slags finder at der er en 10 volt Så må det egentlig være sket ret tit, at der har været blandinger med andre talerne. Et helt nyt resultat, som som kom her også for et par uger siden, det er, at man så kan kigge nærmere på dinisovanernes bidrag til mennesket, og der har vi hele tiden vidst, at de isovanerne gav altså 4% til øh, folk her i Oceanien, men de gav også en lille smule til folk i Asien, men der kan man se, at der er to komponenter i folk i Østasien, og det øh, ene ligner, ligner meget mere den de isovas, som vi har bestemt arvmassen fra, den anden er noget mere forskellig. Så kan man se, at de har mødtes, de er i hvert fald, øh, deres forfædre har mødtes med mindst to forskellige populationer af, af dine insurbanere. Og man kan blive ved øh, med det, øh, og øh, også kigge den anden vej, og grunden til, at jeg startede med at sige, at der var, vi har været ude fra Afrika for 300.000 år siden, Men det kan vi sige, fordi vi kan se i andertalernes arvemasse, at de fik det menneskelige mitokondier. Mitokondier, det er sådan et, et lille separat stykke DNA, der sidder inde i vores celler. De fik, øh, det fik de er også for 300.000 år siden, som vi må have været der, men vi fandt igen. For 150.000 år siden, der fik de andre talere, som levede herover i Asien, fik så 2% af det af også fra nogle mennesker, der kom ud af Afrika. Men det er også det eneste, de mennesker har efterladt. Så vi har været ude to gange, kan man sige, Æ, ø, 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 uden det rigtig blæs til andet en lille smule til de andre talerne. Og så tredje gang, der kom vi ud med lidt større kraft og fik ligesom overtaget det hele, og så sendte de andre tegnerne. Så øh, det er et super indviklet billede her. Det er et, helt et nyt billede, folk har prøvet at lave af alle de blandinger, der har været. Så jeg har kun snakket om nogle af dem, men I kan se, at der er faktisk sådan, at man kan se, at i de nødsovanerne, der er der nogle endnu ældre menneskers DNA. Altså, det ved vi ikke, hvad er for nogen endnu. Det håber på, at vi kan finde ud af, om det er sådan nogle humor og så videre, når vi kan segmentere dem. Vi kan se, at at øh, afrikanerne har nok fået det her, som jeg snakket om. Vi kan se, at, at der er kommet en lisovaner og givet noget til, øh, øh, til Østasien, og nogle andre lisovaner og givet noget til og øh, Oceanien, og neandertalerne her har givet noget til stamfejrene for både europæer og oceanier, og så videre. Det er et stort miskmask af møder. Så der har altså ikke været, når man har haft muligheden til, til, det ud til, jamen så må man jo nærmest have opfattet hinanden som, nogle andre mennesker, som man bare lige skulle lære at snakke med først. I hvert fald så øh, øh, er vi jo været overraskende, at det er så udpræget, at man har delt gener igennem historien. Så hvor sendte de her neandertalere så? Hvordan udslettede vi dem? Hvad skete der? Jamen altså, vi, vi kæmpede sikkert med dem, fordi vi mennesker og nærmere og kæmper, når de møder nogle andre. Så vi har sikkert været i, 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 i kamp med dem. Men vi jagtede dem netop for kødets skyld. Altså det har simpelthen været for besværligt. Og, øh, øh, det er jo meget lettere at fange nogle andre dyr, der er ikke slet ikke kalorieværdi nok i det. Så det, det regner jeg i hvert fald ikke med, at man har gjort. Men altså, vi har nok spist dem, hvis, der, hvis, hvis, man alligevel, hvis lejligheden bød sig. I hvert fald så øh, ved vi, at at øh, mennesket har udpræget haft kannibalisme. Der er masser af eksempler på. Æh, så hvis man kunne spise anden som mennesker, så har man også kunne spise som landmænd, og også kunne spise en andre taler. Og faktisk så har vi også evidens for, at andre talerne har spist hinanden. Æh, og det er fordi, man har fundet sådan nogle gamle andre knogler, hvor man kan se, at der er blevet skåret i dem, som beskrabet kød af osv. Så, så på den måde har vi, øh, øh, har vi helt sikkert øh, øh, spist det, men vi har nok ikke udslettet dem ved at. Æ, gennem jagt. Det virker usandsynligt. Har vi udkonkurreret dem? Det er jo meget oplagt at tænke, at det er jo, kunne udkonkurrere dem også. Og der er ingen tvivl om, at vi har sikkert ikke jaget de samme ting her, eksempelvis med mammutter. Det er der ingen tvivl om, det ved vi, at vi har. Men det har næppe været begrænsende. Der har været så få mennesker, og så få tager den dengang, så der har været for der er mange flere mammutter. Så det er ikke derfor. Det tror jeg i hvert fald ikke. Så hvorfor er det så? Også, moderne mennesker, der overlevede. Ja, altså det kunne jo være, at det bare var held. Altså det kunne være, at det var nogle andre taler i stedet for, så er det sådan nogle andre taler, der stod her og sagde, hvorfor menneskerne de var uddøde. Uh, man kan sige, at der ligger lidt i det held der, fordi vi prøvede jo faktisk to gange, hvor det var, altså uden at komme noget ud af det. Ikke? Så, så det kunne sagtens være, at, at, at det egentlig, nogen skulle jo, men hvorfor har man så ikke overlevet begge dele? Uh, uh, der er også snakket lidt om, det kunne være, at det kan have noget at gøre med, med samarbejde. Noget tyder faktisk på, at, at, de moderne mennesker har været bedre til at samarbejde end andretalerne. Det kan man se ved, at når man ser på gamle huler i Europa fra den samme tid, hvor der andre andre taler, så kan man godt se nogle ting, der kommer ud inden midt i bjergene, kan man se nogle ting, der kommer ud fra, fra, havet, eller ude, øh, må være lavet derude. Og det tror man ikke, det er fordi, at folk er gået derud, og så lavet de ting, og så løbet tilbage igen. Det er nok, fordi man har handlet. Og det ser man aldrig ved andre talerne. Og det er klart, det er jo en kæmpe fordel at kunne handle og samarbejde. Det betyder, at man ikke behøver at kunne det hele selv. Så kan man ligesom tage, og lige det er jo også det, som er hele succesen for vores samfund i dag, det er jo, at ingen af os kan bare en prøve eller det, der skal til. Men til sammen, så kan vi det, der skal til, for at lave et andet samfund. Og det har man måske nok været bedre til. I hvert fald der er ikke nød, har nærmest andre talerne ikke handlet nærmest så meget. Så det var, det var handlen. Måske er vi været bedre til at samarbejde, måske har vi været bedre til at handle. Så det er sådan nogle forklaringer, der kunne være, hvorfor vi måske var mere succesrige. Det øh, kan også være, at vi var mere øh, øh, udadvendte. Øh, det kan vi også komme tilbage til. Men det er faktisk en ting, der karakteriserer mennesket, at vi er meget udadvendte. Hvis man lærer et eller andet, næsten ligegyldigt hvad man kan, så har man en stor indre trang til at fortælle det til andre. Altså, i stedet for at holde det for sig selv. Altså, jeg står også og holder et foredrag nu, ikke? Så, så, så det er, det, er, øh, øh, det er, man, vil gerne, man, vil gerne, udbrede det. Det er, sådan, det er, en ting, der ligger i os, som måske er også en, er, en, kimen til noget af, af vores succes. og øhm, så er der også en mere kedelig altså antal, ikke? Kommer folk ud af Afrika? Der kommer flere folk ud af Afrika. Flere folk ud af Afrika. Vi ved, at der var ikke ret mange andre talere. det kan vi også se, fordi deres arvemasse var meget lidt variabel, det viser os at der ikke har været særlig mange. Så måske har vi bare blevet ved med at komme ud og lige så stille, så, øh, jamen, så har vi fået nogle børn med andre og så er der en masse, øh, sidst er der ikke nogen rene andre taler. Og så bliver, der, så bliver, det udtøndet mere og mere, så de kan simpelthen være blevet genetisk opslugt i den forstand, så de nu var for få til egentlig at blive ved med at, øh, at klare sig. Det er for en forklaring af, øh, men altså man kan sige, Halvdelen af dem er her endnu. For hvis jeg tager alle vores arvemasser herinde, og kigger efter en andre tal, så skal det nok passe, at jeg finder ca. 50% af de andre talerens arvemasse. Tilsammen, i os alle sammen. Men vi er altså kun 2-3% hver især. Og så er der noget af det, vi deler osv. Og, og der er også nogle stykker, vi sikkert ikke har lyst til at få fra den andre Det er noget af det næste, jeg vil komme ind på. Æ, de børn, der kommer ud af de her Ægteskaber med 90'erne, var, uh, uh, var, uh, var de sunde? Uh, det kan vi også sige noget om, faktisk. Uh, det var det sikkert ikke. Det har nok været nogle skravl. Fordi vi har haft. Uh, vi kan se, at der er nogle steder, som har været nogle barriere mod, at man overfører generne, som, som tyder på, at især at drengebørnene har været nogle skravl. De er de skravl i forstand, at de kan har været særlig fertile. Kvinderne har klaret sig bedre, og det har noget at gøre med X-kromosomerne, Y-kromosomerne fra og mennesker har ikke passet særlig godt sammen. Det, det, det kan vi se ud fra vores analyser. Så det tyder på, at de har været sådan genetisk set lidt nogle skravle. Men jo ikke værre æh, end, end at... Æh, og derudover, så tror vi også, at nærndertalerne havde lidt flere dårlige man så må sige. For det er sådan, hvis man lever ganske få i nogle samfund, så er der en masse indarvel. Og det betyder faktisk, at man også får fixeret, som man siger. man alle ender med at få nogle varianter, som ikke er særlig gode. Og mens at man kan se, at der har været nogle flere større antal i Afrika, så har man ikke haft lige så mange dårlige gener. Men det er jo også, jeg har jo ligesom sagt, at der er både tegn på, at der er kommet øh, menneske DNA ind i andre talerne, og der er kommet en masse andre DNA ind i mennesket, og det er ind i mennesket. Det vil sige, at man må jo have taget imod børnene. Altså de har jo klaret sig, og de er også blevet accepteret begge steder. Så er altså, øh, øh. det store spørgsmål, det er, er det så godt eller skidt? Er I glade for jeres øh, øh, nærmere Ja, yeah, altså, øh. i første omgang har det nok været noget skidt, som jeg sagde. Og vi kan faktisk også se et tegn på, hvorfor det er skidt. For vi har, her er en række øh, øh, skeletter fra Europa, som, er, som er, har forskellige aldre, som man så også har bestemt afmassen fra. Og I kan se at i dag er det så omkring 2% nærdertal DNA, men for 40.000 år siden var det mere 5%. Så der det er sådan gradvist gået nedad med mængden af nærdertal DNA. Fordi dem, der har haft meget nærdertal DNA, alt andet lige, har de fået lidt færre børn, end dem, der havde mindre nærdertal DNA, fordi de åbenbart havde været noget skidt. så, og så er man så sluppet af, og så er det faldet frekvensen af de her nærdertal gener. Men... man kan øh, også sige, at nu er der gået så mange år, så kan det godt være, at nu har vi også sluppet af med alt det skidte, så er der kun det gode tilbage. Så, øh, og det der er i hvert fald øh, helt klar evidens for, at det er der også masser af. Der er masser af gode ting, vi har fået fra andre Så der var en masse nye udfordringer, da vi komme ud af Afrika. Altså nye parasitter, som nok er det, der, aller, noget af det allervigtigste. Ikke? Øh, øh, et helt andet fysisk miljø. Og øh, nogle helt andre slags fødekilder. Så det er jo super smart. Hvis de andre har været der i 500.000 år, det er svært, at det samme. Men de har jo allerede tilpasset sig de her ting. Lad os da få nogle af deres øh, gener. Æ, og øh, det har man i hvert fald set, at, se, at nærmertaleren har hjulpet os med en række øh, egenskaber. Og det jeg viser her, det er øh, faktisk vist alle vores kromosomer, alle de her 23 sæt af kromosomer. Æ, og så steder, hvor vi har fået med blot her nanotal og steder, hvor vi har fået denisovagener. Og så er nogle af dem. Jeg vil jeg lige prøve at vise, for der har vi fået dem i meget høj grad, sådan at de er blevet meget almindelige i mennesker, og det er fordi, de må have været en fordel. Og der er mange af dem, der giver, giver god mening. Der er et, der giver højde tilpasning, det vil jeg komme tilbage til lige om lidt. Det er godt, for det er højt. Der er et, som, som vi har fået fra nærmere neandertalerne, som giver en anden respons til UV-stråling. Der er en række gener, æh, især måske de to gener her i det ene fra Denisoværd, det ene fra taler, som har at gøre med immunsystemet. Altså nogle varianter, vi virkelig gerne vil have, fordi det er, de har haft et immunsystem, som det gjorde. De var bedre tilpasset til de parasitter, der var i det miljø, og så har vi taget imod det. Æh, der er nogen, der har med hudfarve at gøre. Det har været en super fordel at få lysere hud, når man går ud fra Afrika, fordi man bedre at få D-vitamin, når der ikke er så meget sol. Æh, og det er lidt det samme her, der har givet os fregner, og det er nok ikke for fregnernes skyld, men igen for den for de lyse hud, der følger med dem. Jeg vil lige vende tilbage til det her gen, i 1 genet Det er sådan, at man lavede en undersøgelse, hvor man sammenlignede en række kineser og en række tibetanere, og det er så forskellige steder i arvemassen. Det, det, det I skal se her, det er egentlig bare, at tibetanerne er meget forskellige for kineserne i det her område, og det er det eneste sted, stort set i hele afmassen, fordi tibetanerne kom op for 500 år siden fra, fra Kina, øh, og har ikke været der særlig længe, men de kom op i 4.000 meters højde. Og så fik de en stærk selektion for det her gen, den her variant af det her EPAS-1-gen. Og det, som det gør, det er, at det ændrer øh, ildaffiniteten, det vil sige, det ændrer det ildtryk, hvor man frigiver ild øh, til musklerne. Og det er en fordel for, man skal leve 4.000 meters højde, så skal man selvfølgelig have frigivet ilten med et lavere ildtryk. Så det er en kæmpe fordel for de tibetanerne at få det her, så det gør sig i stand til, det, at en vi kan regne ud, at det er en 10% overlevelsesforøgelse øh, øh, og have den rigtige variant af det gen, når man lever derovre. Det, der så er super sjovt, det er, at man så også kigger på den nisovas type med lilla her, og den er præcis identisk med tibetanernes type her. Så de må have fundet for de isovanerne. Og det passer ikke så godt med at sige, at de kom for 500 år siden. Fordi denisovanerne uddøde. vi ved ikke helt, men nok mindst 20.000 år siden. Der døde af Men serpærerne har været der hele tiden, og de har også den her variant. Så de har, de har nok fået. Serpærerne har fået den her variant fra denisovanerne. De har så givet den videre til tibetanerne, og så er den blevet civiliseret blevet, blevet, blevet meget der. Og det viser bare igen, at den måde, evolution foregår på, det er, at hvis man kan få et egenskab et andet sted fra, jamen, så tager vi gerne imod den af. Et andet eksempel på det, som er lidt mere komplekst, det er gener, der har med fedtomsætning at gøre. Der er det sådan, at, at hvis I kigger her med brunt, eller hvad man kalde den her far, af orange, der har vi antallet af at af procenten af alle gener, vi har fået fra den andre talere. Og her med blot har vi så procent af alle gener, alle gener, der har med fedtopsætning at gøre, som vi har fået fra den andre talere. Og jeg siger, det er meget mere, i hvert fald i Europa, der er meget, vi har meget gerne vil beholde netop de her fedtopsætningsgener. Det passer jo godt med, at vi er blevet mødt af helt andet fødevalg i, i Europa, end man havde i Afrika. Men man kan sige, at det er ikke sket, er slet, man kan sige, at det ikke sket den samme ting. I Asien, der er sket nogle andre ting. Men jeg har forklaret tegn på, at vi også gerne vil beholde de her fedtomsætningsgenvarianter, varianter som var i neandertalerne. Man kan gå endnu videre med det her, og så kigge på alle genernes udtryk. Og det, det viser her, det er, at, der er kommet nogle andre ind i moderne menneske. og det betyder, at man har så et kromosom, som har en andre variant, og en anden kromosom, som, har, som kommer fra mennesket. Og så kan man kigge på genernes udtryk. Det er jo det samme gen, bare i to forskellige, at se om det, er, om det er ene udtryk mere end det andet. Altså er det sådan, at man har fået opreguleret noget ved hjælp af andre talerne, nedreguleret noget ved hjælp af andre Og det kan man så kigge på, hvad det betyder for ens, for menneskets fenotype. og der, så det vi kalder allelspecifik udtryk. Altså er der nogle af de andre øh, gener, som bliver mere udtrykt i øh, øh, mere eller mindre udtrykt end, øh, end menneskets. Og jeg viser bare nogle eksempler her som de så har fundet. En, en række forskellige gener. Hvis det er et negativt tal herhen, så betyder det, at de tal er, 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 har lavere udtryk. Det vil sige, det her det her med højt at gøre, det her. Det vil sige, der har vi fået noget fra nærmertaleren, som har gjort os lidt smule lavere. Vi har fået noget, som øger risikoen for skizofreni. Så hvis man bærer på den, så kan man have en lidt større risiko for at få skizofreni. har der ofte har med øget. Med øget øget øh, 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 udtryk af nogle immunsystemgener, mindre øjne, læbespalte, rygning. Også faktisk. Øh, ting, der er associeret med rygning, og det er ikke fordi, der er, øh, øh, der er hverken nogen andre taler, eller nogen mennesker, der er røde på det tidspunkt, men det har noget at gøre med de her afhængighedsting, som der er øh, associeret med, øh, med rygning, og som også kan have haft en betydning for andre ting. Så hvis vi så prøver at vende det om så kan vi sige, jamen, æh, kan vi omstille, omvendt sige noget om, hvordan de andre talerne, de svælger, de var? det kan vi godt lidt, fordi nu har vi alle de her andre -gener i mennesket. Og så kan vi se, hvordan de virker, og så kan vi sådan prøve at se, om det gør ændrer lidt det, og det ændrer lidt det, og sådan Så kan vi sådan prøve at ekstrapolere tilbage, og sige, jamen, det var det andre taler, der havde dem, så var de måske mere sådan. Og hvis vi gør det, og tør at sige det, så sige, jamen, vi sige, om vi i hvert fald se, at de havde en variabel hudfarve. Fordi at de gener, vi ser hos os, det de gør, at de har været, har været øh, hudfarve. De var mere B-mennesker, end vi var. Faktisk, man kan se, at de er gået senere i seng. <trykker> uh, uh, og det kan måske også have gøre med, at de har levet i Europa, hvor der var lysligere hvad i jeg. men det kan vi se. Uh, de var introverte. De har nogle, givet os nogle varianter, som alt andet lige gør os lidt mere introverte. Og det, knytter jo fint nok an til det, jeg sagde før med, at mennesker er meget udadvendt. Måske var de ikke, og de vi handlede og vi samarbejdede nok mere end andre talerne. Og det er måske også det, vi lidt kan se her, at de var mere øh, introverte. Øh, de har haft en øget rygetræng, øh, bortset fra, at der næppe var nogen chance for at rigtig at ryge noget, tror jeg. Men, men øh, i hvert fald så har de givet os nogle varianter som øger rygetrængen. Øh, de har også en øget risiko, jeg har også givet varianter, som øger risikoen for diabetes. Altså må de selv have haft en måske lidt øget risiko for diabetes. Øh, og det er nok ikke, fordi man ikke har haft diabetes dengang, men der er jo meget koblet sammen med det. Øh, diabetes har også noget at gøre med, at man i virkeligheden er bedre til at lære, lære øh, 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 sukkerstoffer og så videre op i kroppen, når der er nok at spise. Og det kan være en kæmpe fordel dengang. Det er ikke nogen fordel i dag, når der ikke, er noget, der ikke lige kommer de her perioder, hvor der lang tid ikke er noget at spise. Øh, øh, men, men, øh, men det kan vi se. Så vender jeg lige tilbage til de her øh, fire øh, helt nye nandertaler, som blev, øh, øh, hvad det, publiceret her i for et par uger siden. Øh, det var ude, igen ud fra, øh, øh, fra nogle forskellige fra patenter og fra et par knogler rundt omkring. De var faktisk øh, valgt til at være nogle af de aller sidste nogle af de aller yndste som man kender. Vi mener at de er uddøde for ca. 38.000 år siden. Øh, og øh, nu har vi så mange, vi kan kigge på, og der kan vi se, at lidt mærkeligt, så har de her neandertalere, de har så ikke fået nogen menneskegener. Så vi ved ikke lige helt, det kan være, at det, hvis de har fået for mange, mange menneskegener, så ligner de ikke neandertalere længere. Men, men i hvert fald, så, det kan vi se. Vi kan også se, at de her neandertalere, de har, øh, de har øh, øh, erstattet nogle af de neandertalere, der var der tidligere for vi også bestemt den her tidligere andre taler, så kan vi se, at genetisk set, at de ikke er særlig beslægtede. Så der har været øh, nogen, der er kommet måske fra Asien, der er kommet ind over og så øh, øh, erstattet de andre talere Så vi begynder også at forstå noget omkring, hvordan de andre talere har bevæget sig rundt, og hvordan de har erstattet hinanden. Og det knytter lidt an til, at vi også øh, har kigget på øh, for ganske nylig, øh, hvordan man har segmenteret hundredvis af gamle menneskeknogler fra Europa. Det er en historie, som ikke lige så meget med andre talerne gør. men lige vil jeg fortælle af 2000 10.000 år gamle, og så vi kan vi se noget omkring europæernes historie. Så hvis vi kigger på europæernes historie, så er det sådan, at, vi så ved at bestemme alle de her det, DNA, så kan vi se, hvordan var, hvem var i Europa til hvilken tid. Så for 10.000 år siden, der var der kun jæger og samlere i Europa. Det ved man også ud fra, og så kan man komme sammen med arkeologien. Så ved vi, at, at der er øh, øh, senere kommet landbrug til, og så kan man se, hvordan kulturen har ændret sig. Nu kan vi koble det sammen med, hvordan, øh, generen, øh, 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 hvordan mennesker har flyttet sig rundt. Og så kan vi teste, om dybest set, om de idéer, der har flyttet sig rundt, er det idéen om landbrug, er det idéen om kultur, er den blevet spredt som en idé eller er det bare mennesker, der har spredt sig, og så er nogle andre? Og nu er ikke for, vil jeg godt afsløre, at det er næsten altid mennesker, der har flyttet sig. Til synlandet spredes idéer ikke helt så effektivt. Så når vi sammenstykker det her, så kan vi se, at, at for cirka 9000 år siden, der kom der en kæmpe indvandring af landbrugere fra sådan det gyldne område hernede i, i Mellemøsten, så kom op og erstattede skubbet de her jæger og samlere tilbage. Uh, vi fik, de fik uh, børn med hinanden, men, men det var landbrugerne uh, afkom og så videre, der, der blev ved med at lave landbrugere. Jæger samler samlere, de sagde jo nok, at det, det der, det er sådan noget nyt noget, ikke også? Det, det, vil vi, det kan ikke svare sig. Vi, vi, uh, vi vil ved med at, vi med at, at jage, uh, og det var måske også rigtigt nok, for vi kan så se, at at uh, til dels, ikke, at for cirka 6.000 år siden, der, der var det åbenbart et rigtigt skidt at lave landbrug et stykke tid. Og så fik vi øh, skubbet landbrugerne tilbage igen, og så fik vi en, en spredning af jæger og samlernes gener igen. Øh, så det, var, det undrede os måske ikke så meget, at man fandt det her, fordi vi vidste, havde nok en fornemmelse af, at, at, at der var kommet landbrugere op fra, øh, fra Mellemøsten. En øh, stor det var, at for 4.500 år siden, der kan man se at der er der pludselig kommet nogle nye folk i meget stort tal ind i Europa. Det er nogen, som man kalder steppefolket, eller jamen De kommer over fra øh, øh, stepperne herover, øh, og så er de kommet herover og har øh, i meget stort tal, de er sikkert kommet med vores sprog, øh, mener man også. Man kan se, at de er også kommet med en kultur, øh, øh, som man også har spekuleret om. det var en, man Selv for en bog, det var det ikke, det er en, de er kommet med. De er kommet og så, er og, og så erstattet rigtig mange øh, af de folk, der boede derovre, og komme med de der stamfaren til de europæiske sprog. Så vil sige, at alle de sprog, der tales i Europa i dag, de kommer fra det sprog her. Det siger også noget om, hvor hurtigt sprog de udvikler sig. På 4.500 år, der er det lykkedes at få dem til at være ret forskellige fra portugisisk til finsk. Men, men, øh, men øh, det, er, det, det gør sprog jo. Så øh, det kan vi se, og det betyder faktisk, at når vi når vi øh, øh, kobler det sammen, at, at vi så har, øh, øh, at alle europæiske øh, folkeslag faktisk er forskellige blandinger af de her oprindelige folkeslag. Så hvis vi ser øh, meget nordpå, jamen så har, nu er Danmark ikke lige med, men der er øh, Norge her, der kan I se, at det er deres afmasse 50 50% steppe folk, øh, og ikke særlig meget noget jæger, ikke særlig meget landbrugere. Så kommer til Sardinien, så er det næsten kun æ, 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 gener fra, fra, landbrugerne. Og så er forskellige variationer af det, æ, æ, som går op igennem Europa. Æ, og det er ansvarligt for mange af de forskelle, som der faktisk er mellem europæerne i dag. Altså vi, jeg snakker også, som vores forfædre kommer fra, fra de skandinaviske lande, jamen vi er højere, ikke? Og det er vi, fordi at de her stemmefolk, de var højere. Øh, landbrugeren, de var lavere. Øh, derfor er øh, folk i Sydeuropa lavere. Øh, vi har blå øjne fra, øh, fra stemmefolket faktisk, ser det ud til. Øh, og, øh, og en række andre ting. Øh, så det er øh, lidt sjovt, at vi også her for nylig er sådan en blanding af forskellige folkeslag. Man tænker lidt, at vi har nok bare boet her altid, så har udviklet os, men, men det er jo ikke, det stoppede ikke med andre talere, altså, når man kommer frem, jamen så får man fortrængt hinanden, men man bliver også blandet op, og så bliver man forskellige blandinger, ikke? så jeg kunne jo tilføje de to procent de andre tal, øh, for alle de her også øh, øh, folk, og sådan har det nok været igennem hele historien. Så, jeg vil slutte her med at sige, hvad, hvad synes jeg vi har? Øh, jeg har lært om det her? Ja, vi har lært, at vi vandt jo kampen mod andre talerne. Øh, men øh, ikke helt, vel? Altså, øh, øh, de er her stadigvæk en lille smule, øh, og det samme er de i sovanerne, øh, og vi lærer mere og mere om, og vi kommer til at lære mere og mere om, hvordan var de, fordi vi ser, hvordan deres arvemasse fungerer i os, og fordi vi kender deres egen arvemasse, og kan tolke mere og mere omkring den. Så det stopper heller ikke her, vi skal nok komme til at lære meget mere, end det jeg har fortalt i dag. Øh, de gav os nogle egenskaber, som vi har brug for. Vi har meget tak dem for med vores immunsystem og, vores fedtomsætning og så videre. Nogle af de eksempler, jeg har givet. Og sikkert er der også mange ting, vi ikke har fundet ud af endnu. De... det er også sådan, at, vi har også lært her sidst, at, at det er sjældent, at, at, nye idéer spredes som idéer. De spredes med nogle folk, som har en bedre idé og klarer sig bedre, og så fortrænger sig andre. og det kan også være, at det der er sket med menneskerne andre tegnerne. At vi kom og for dem lige så stille. Måske ikke, fordi vi var hverken var klogere eller noget, måske, det ved vi jo ikke rigtigt, men måske også bare, fordi vi var flere, og de øh, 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 lige så stille blev assimileret i os selv. Så øh, jeg vil stoppe her, og så takke nogle af de folk, som øh, har været med til at lave de undersøgelser her, fra min egen gruppe, så, og mange tak til jer, fordi I lyttede.